Det at udføre tatoveringen er et håndværk, synes jeg. Der er nogle håndværksmæssige ting, der skal fungere, for at du kan lave en pæn tatovering. Jeg hedder jo Gert, og jeg er tatovør, og har været det i mange år efterhånden. Og jeg har ikke lavet andet siden. Tatoverer, kører firehjulstrækker og skyder en masse. Jeg tror, jeg købte min første tattooblad, da jeg var 12 eller 13 eller sådan noget, ikke? Altså, hvor man tænker, hvad skal han med sådan et? Men, så det har altid været sådan, jeg synes, det var fedt. Det er blevet mere mainstream, det er blevet mere pænt, det er blevet mindre råt. Da jeg startede, altså, der var man... De fleste troede, tatovørerne var nogle hårde bananer. Det var de nok også, eller det var vi nok også, eller er vi nok også. Nogle af os. Altså, man sagde tingene, som de var, og man sagde det, man mente. Og hvis folk ikke opførte sig ordentligt, så kunne de komme med udenfor og få en på hovedet. Og så var det ligesom det. Altså, det var jo tit nogle hårde typer, der kom ind og blev tatoveret også i gamle dage. Altså, nu er det alle. Og jeg kunne egentlig godt lide gangen, det ikke var for alle. Dengang det var lidt mere niche. Ja, altså, jamen det der med, at det var sgu nogen, der gik op i det dengang. Og nu er det blevet mode, ikke? Jeg savner, at dengang, altså, jeg fik min første tattoo-maskine af min mester i julegave, da jeg havde været i gang i 2 år, tror jeg, eller 1,5 år eller sådan noget. Og dengang kunne man ikke bare købe en tattoo-maskine. Altså, det var noget, som nogen sad og lavede et eller andet sted, og så kunne man købe dem, hvis man var tatovør i en etableret tattoo-butik. Altså, nu kan alle jo købe det. Du går bare på nettet og bestiller, ikke? Og det har jo så også gjort, at der er kommet en masse, der sidder derhjemme og hakker i folk og laver forfærdelige ting og giver folk sygdomme. Det er så før min tid, vil jeg sige, men i gamle dage tog man jo bare ud og brækkede arme og ben på dem der sad sådan nogle steder. Det er en branche, der er blevet meget malket, synes jeg, på den dårlige måde. Men alle tror, de kan tjene penge på tatovører og tattoobranchen. Jeg har en fornemmelse af, at branchen er ved at køre sig selv lidt i sænk. Fordi at der er så mange, der åbner butikker. Jeg kan godt være bange for, at det bliver noget undergrundsnået-agtigt, ligesom det har været på et tidspunkt. Folk fortæller mange ting, og de fortæller også ting, man ikke har lyst til at høre nogle gange, fordi de er nervøse. Altså, jeg havde for rigtig mange år siden, var der en, der fortalte om, at han var allergisk over for hans egen afføring. Så hans numse, den klødte hele tiden. Men altså, nu er jeg på ingen måde sart, så jeg hører mange sjove ting, og vi snakker om mange sjove ting. Man kan godt sige, at jeg kommer under huden på folk i mere end en forstand.